Velkommen til Mads Mærndal. I dag skal vi snakke om Boysenberg. Og Boysenberg er jo en lidt sjov størrelse, fordi det er ikke bare et normalt bær. Jeg måtte jo lige ind og google det, og det er faktisk et krydsning mellem et hembær, et brombær og et loganbær. Hvad fanden er loganbær? Ja, det måtte jeg også lige se. Og det er altså en anden krydsning mellem også noget brombær, solbær og mulige ting. Det er en stor krydsning af bær. Det er faktisk meget god ting, for den smager faktisk skide godt. Den er svagt parfumeret. Rimelig kraftig smag, vil jeg sige. Men smagen er forholdsvis hurtigt væk. Det er galt, du sidder og smager på i lang tid. Den er sådan, og først du har eksaleret, så forsvinder smagen stort set næsten med det samme. Og det er faktisk meget behageligt, når nu den er så kraftig og lidt parfumeret smagen. Så er det altså rart, at den ikke hænger længe. Men den er faktisk ret lækker damp. Det må jeg sige. Så ja. Boysenberg kan jeg befale at prøve den. Den er ikke som de normale bær, vi skal have. Faktisk ret lækker.